Ud fra vores opgivet bilag lavet problemformulering. I hvor høj grad har krigen været værd for Afghanistan, hvor vi har stillet problemstillingerne: hvilken socioøkonomisk udvikling har Afghanistan gennemgået efter soldaternes indtræden? Hvordan forholder afghanerne til krigen? Hvilke udfordringer står Afghanistan overfor, efter tropperne trækker sig ud? Og til sidst spørgsmålet, eller problemstillingen, diskuterer de fordele og ulemper, der er forbundet med krigen. Jeg vil i den her video, eller den her screencast, der vil jeg gå ind og arbejde med de to sidste problemstillinger. Ja, så den første er, hvilke udfordringer står Afghanistan overfor, efter tropperne trækker sig ud? Afghanistan står overfor rigtig mange forskellige udfordringer. Den største udfordring generelt for Afghanistan er, at det er en svag stat. I det, at den er ret lav i de 4 forskellige dimensioner. Det er ligesom et overgangssamfund, som der er i gang med at have en overgang fra et gammelt traditionelt samfund til et moderne, og derfor så alle de her forskellige dimensioner, som der er en del af en moderne stat, er ikke helt fuldstændig implementeret, og derfor så har de svært ved at kontrollere deres land. Ja, specielt på grund af, at de vestlige værdier ikke er fastankret, og der er meget splid mellem befolkningsgruppen og regeringen. Og en af de rigtig vigtige ting, det er, at der ligesom er en lav voldsmiddelskoncentration. I det er ligesom staten, på grund af mangel af den her, ikke kan gå ud og kontrollere volden i forskellige steder, eller koncentrere voldsmidlerne, så de ligesom ikke kan bekæmpe terroristerne, eller gå ud og så videre. Samtidig så er det også ligesom et problem i forhold til implementationskapaciteten, fordi staten generelt ikke har kapacitet nok til at ligesom gå ud og håndhæve de love og de for eksempel vestlige værdier, som der er blevet indført via regeringen. Og ligesom de her manglen på de her 2 forskellige dimensioner gør, at mange terrororganisationer og lokale militsgrupper kan ligesom gå udenom staten og så stadig udføre de her ulovlige aktiviteter. Og det ses blandt andet i det her citat: Taliban hersker og nyder godt af indsigterne for en produktion af opium, som vi kan se i bilag 2. Og det er ligesom igen det her med, at staten er for svag til ligesom at gå ud og stoppe og bekæmpe den her terrorisme, hvilket gør, at de kan gå ud og lave de her ulovlige aktiviteter, som specielt er et stort problem, fordi det øger vold og kriminalitet, og samtidig gør, at en stor del af afghanerne ligesom også er afhængige af den her produktion, men samtidig også afhængige af stofferne, hvilket er et andet problem. Samtidig så regner man også med, at når soldaterne trækker ud, så uden den her udenlandsk hjælp, så kan de her vestlige værdier ikke blive fastholdt. Blandt andet demokrati, at ligesom det demokratiske valg, der har været her den 5. april, kunne gå rigtig meget galt, igen fordi at der er det her splid mellem befolkningen og den nye vestlige regering. Der er en stor del af befolkningen, der gerne vil have en muslimsk stat, der er styret efter muslimske love, og derfor ligesom ikke vil respektere de her demokratiske værdier. Ja. Og derfor kan det ikke skabe valgkaos. Samtidig så er der også det problem i, at som man ser i bilag 3, så mener man ikke, at det afghanske politi og forsvar er klar til at kunne blive efterladt, hvilket gør, at der er risiko for en national sikkerhedsstyrkers opløsning, hvilket gør, at terrorismen også kan opblomstre igen. Bilag 5 siger man også direkte, at det er ligesom et problem, at terrorismen ikke er fuldstændig nedkæmpet, fordi der vil aldrig kunne være fred i Afghanistan uden en nedkæmpet terrorisme. Og specielt et problem ved, at der stadig er terrorisme, det er, at den gode udvikling, der har været i uddannelse og kvinderettigheder, kan ligesom gå tabt på grund af, at mange af de her terrorismegrupper osv. har en meget ekstrem muslimsk holdning, hvor at uddannelse og specielt kvinderettigheder ligesom går imod. Og derfor så er der stor chance for, at de kan gå tabt, når soldaterne træder ud. Okay, så vores næste spørgsmål.
der har vi den fjerde, den hedder, hvilke fordele og ulemper er forbundet med krigen. Og der har vi nogle fordele og nogle ulemper. Og den første fordel, det er, at der har været den her ekstremt store udvikling i kvinderettigheder og uddannelse. Det ses blandt andet det her citat fra bilag 5. I dag går alle drenge og vil tredje pige i skole, hvilket er rigtig stort. Det er, at før krigen, der gik ingen piger i skole, hvorimod kun en mindre del af drengene gjorde. Men samtidig så kan vi også se, at det måske i virkeligheden ikke er en realitet, fordi en af afghanerne siger i videosvaret, that it's clear that war has negatively affected our lives, all the sectors like education. At ligesom de mener faktisk ikke, at der har været en stor forskel. Men endnu en fordel det er, at der har været den her udvikling i HDI, som der er sagt nævnt før i den anden besvarelse, så har der været en stor udvikling på 58,5%. Men samtidig så er HDI'en stadig under en lav HDI, og der er stadig 36% absolut fattigdom, hvor det er, de lever for under $1,25 om dagen. Og det her, det kan være et problem, på grund af, at som vi kan se her i citatet, så står der, at desperation og fattigdom er de værktøjer, som ondsindende kræfter bruger til at opfostre deres terrorkæder, som der står i bilag 4. Så problemet er, at med den her store fattigdom og desperation, der stadig er, så kan ligesom, er der en bedre grobund for terrorisme. Men samtidig så er det positivt at se, at de her moderniseringsprocesser er gået i gang, og der ligesom er begyndt med at komme en udvikling. Ja. Endnu en fordel det er, at Taliban-regimet er blevet væltet, så der er direkte det er allerede mere demokrati, da Taliban-regimet var et autokrati. Så der har vi nogle idealistiske værdier, der er blevet indført. Blandt andet så har valgdeltagelsen blevet bedre. Den er kommet op på 58% ved valget fra den 5. april. Og samtidig er der kommet en overordnet bedre sikkerhed, som der står i bilag 6 og 7. Samtidig er der dog stadig korruption og valgsvindel. Hvilket også ses i det næste citat, at selvom der har været en høj sikkerhed og en valgdeltagelse, så er det ikke sikkert, at alt er gået lige efter båden. Men det er stadig et stort skridt for demokrati i landet. Men det her, det kan skyldes blandt andet, at der er den her manglende legitimitet og tillid til regeringen, som igen er på grund af, at det er en svag stat. Og samtidig så er der også flere af afghanerne, som vi også kan se i videosvarene, der ønsker en forenelse under islam. På grund af, at mens der har været en demokratisk regering, har der været en hverdag, der virkelig har været præget af krig. Så det er lidt en ulempe, men samtidig en fordel, at demokratien er blevet bedre. Sidste ulempe, det er, at ved en militær udtrækning, så mener de fleste afghanere osv., at det er, at Taliban vil komme til magten. På grund af, at de her vestlige værdier, idealistiske værdier, som menneskerettigheder og demokrati, ikke er blevet indført nok. Og derfor så har vi et problem. Og som der også ses i det her citat, den afghanske præsident forsøger at forhandle med Taliban og stadig bliver mere og mere fjendtlig over for USA. Igen et problem, at det er, at de her vestlige værdier ligesom ikke er kommet ind og har været positive nok, og derfor begynder afghanerne og regeringen at gå mere tilbage til det styre, som der var før krigen, hvilket var et problem, fordi det er fuldstændig det modsatte af, hvad krigens mål var. Til sidst i vores konklusion, der har vi ligesom kunne konkludere, at det er, at krigen har i nogen grad været god for Afghanistan, fordi at der har været den her store udvikling i kvinderettigheder, i uddannelse er blevet bedre, og de her forskellige meget idealistiske værdier, der er det gået meget fremad. Men problemet er, at når deres soldaterne trækker ud, så mener de fleste, at det er, at Taliban vil komme tilbage, og der vil komme igen meget vold og meget usikkerhed. Og det vil stort set gå tilbage til, hvordan situationen var før krigen. Og det er ligesom et stort ulempe og et stort problem. Men samtidig så er det rigtig godt, at der har været den her store udvikling i uddannelse og i kvindernes rettigheder, som der ikke har været før. Der er igen meget bedre lægehjælp, BNP'en er forhøjet, levealderen forhøjet, generelt er HDI forhøjet.
Så den har været i nogen grad god.